Hej YouTube, velkommen til Minecraft. I dag spiller vi med Rasmus, jeg. Vi sidder og spiller et eller andet, som jeg faktisk ikke ved, hvad det var. Men det var Rasmus, han viste mig, hvad det var. Hvor er du henne, Rasmus? Ja, jeg er også stået. Hvad sker der? Hvordan får man nye ting? Ja, jeg dræber andre. Hvad mener der er diamond guy? Hvad skal man så gøre? Diamond. Ja. Hvad skal man så gøre ved ham? Ham fik jeg lige. Nej. Ja, det var. Jeg dræbte Matt, og det var ham, der havde diamond. Men jeg fik 7 kroner. Fik du en? PH. Kan man gå i PH? Der havde. Nej. Blomster, dem har jeg også nogle af. Dem kan jeg godt give dig. Dem har jeg givet dig nu. Nå, jeg går i PP igen. Det er ikke bedre, det der. Nej, det har kun 3 angrebs. Op, man. Tumpop. Min kanal er helt ny, så vi vil gerne have et like, hvis vi kan få det. Ja. Subs, de kommer væltende ind, håber jeg. Jeg bliver nakket væk fra. Jeg tror, at man skal slash shop. Prøv lige. Det skal man ikke. Hvordan får man våben? Ej, tak. Det er et træsværk, come on. Kill that guy. Jeg fik jukebox. Så kan man godt beholde på sig. Man mister ikke sine ting, når man dør. Sådan lyder det. Man dør ikke, når man mister sine ting. What? Hvordan kommer man ind der? Nå. Lad, hvordan kom du bare igennem? Ja, du dræbte mig. Nej, jeg gjorde jeg. Din ordentlige shabab. Nu har jeg fået kvarts. Ingen må dræbe mig. Jo, det gør det så. Okay, skal vi prøve at tage en sjov pp? Løb sådan her. Jeg kan ikke se, hvor jeg slår, Rasmus. Undskyld. Jeg prøver at løbe sådan. Nej, tæt på. Du ser det recording. Ej, jeg døde. Man kan vote herinde. Det gør jeg senere. Kill that guy. Jeg har et halvt liv tilbage. Ralle, hold lige ham der væk. Vi skal kende team lige nu, Rasmus. Så kan vi vinde videoen. Hvem? C10 1-3. Shout out til him.
Yeah. Skal vi slutte af her? Ja, når vi lige er død. Okay, jeg tager lige en mand mere. Og så slutter vi af sammen. Jeg tror... Ej, jeg er død. Okay, okay, så kom. Kom her. Kig op der, hvor jeg kigger. Vi ses YouTube. Hej.